savner sådan lidt mere nytænkning i den finansielle sektor. Og der vil jeg så indskyde, at Henrik, han er jo kat. Altså, apropos kat, ikke? Ja. Og det er derfor, at Jeg har kat. du har kat, ja, har prioriteret en historie, som jo ikke har nogen gang på jorden, Henrik. Men du har kat. Kan du fortælle lidt mere om din kat? Nej, det tror jeg ikke, vi skal her for morgenstunden. Men jeg har en kat, der hedder Tulle. Og der er jo også en god historie i Jyllandsposten på side 10, der tager fat i det her med dyrehandlere over for dyrlægerne. Kan ikke låne jer, så vi Jo, skal det kan den op der. Det bliver så kun den gang. Ja. Ja. Men der klager dyrebutikkerne over, at de har for stor konkurrence fra dyrlægerne, at de sidder på det her segment med de her dyre kattemadsprodukter. Og det er jo faktisk meget logisk, fordi hvis man går hen til en dyrlæge, så får man jo en vejledning, og vi vil jo hellere købe det hos en dyrlæge, der har forstand på ting, i stedet for at gå ind i sådan et mere eller mindre tilfældigt supermarked, der sælger kattemad. Så det er faktisk ret godt tænkt, for de her producenter, de satser på dyrehandlerne. Det er godt strategisk. Jeg synes jo, det er rystende, ikke også? Altså, når Henrik, han kommer også fra Jylland, overhovedet kan finde på at købe sådan noget dyrt kattemad. Altså, de æder også lidt for Netto. Der mangler simpelthen lidt købmandskab over der, eller? Nej, det gør der ikke, men det der er jo også interessant. For os, der ikke har børn, så er katten jo ligesom noget, der fylder meget for os. Og der er det jo netop det, som vi gør. Vi vil jo købe det bedste. Ligesom børneforældre, de køber altid den dyreste og den bedste barnevogn til dig. Så dem, der er glade for deres kat, eller deres hund, eller deres dyr, de går selvfølgelig hen til dyrhandlen, fordi der er de sikre på, at de får Der en vil jeg rigtig så behandling. sige, Henrik, jeg tror ikke, du har forstand på børn. Fordi Det er rigtigt. du kan godt købe noget, der er lidt billigere end det dyreste til børn. Det er rigtigt. Det er ikke. Fordi det er noget andet med katte, det kan Det er ikke. helt Men anderledes. jeg vil dog sige, det er rigtigt nok. Der er noget med det der med, når man går ind i babysam, så kommer man altså ikke ud med den allerbilligste barnevogn i hvert fald. Fordi der er det den dyreste, man ender med. Jamen, det er rigtigt. Eller autostol for den sags skyld. Ja. Det kan jeg i hvert fald godt bevidne. Nu vender vi